Love In, det er et næste kærlighedsmøde. Det er en fredsdemonstration, hvor man samler en mængde mennesker, uanset deres baggrund, social eller politisk. Så man samles om et positivt formål, mener jeg, altså det, man får udløsning for alle sine komplekser og så videre, ved at bare at danse og more sig, ikke at skabe noget selv. Altså man råber ikke Morder Johnson eller noget af endnu, som jeg synes er helt forkert, ikke? Der er mange blomster derude, så vi. Hvad er grunden til, at man har valgt blomsterne som symbol? Jo, flower power betyder jo blomstermagt eller kraft. Og blomsterne, det er et symbol på kærligheden, næste kærligheden. Altså lykke og glæde, at man skal være gode mod alle mennesker. Er det det samme som hippie? Ja, altså flower power, det er hippiernes motto. Det er det motto, hippierne kæmper for kærlighed og fri udfoldelse. Er I hippier? Er du hippie, Bjørn? Nej, for altså, hippierne de sætter sig uden for samfundet. De vil ikke have noget med det at gøre. Altså, vi vil gerne prøve at reformere samfundet. Man taler så meget om, at ungdommen skal gøre det og så videre ude i fremtiden, ikke? Men altså, vi mener altså, vi må først prøve at hjælpe os selv. Altså, vi må prøve at blive mennesker, ikke? Og så kan vi måske af den vej, når vi har været til sådan en love in, ikke? Så er vi mere tilfredse bagefter, og så kan vi måske gå rustet ind i hverdagen. Har man det godt til en love in? Mor alle så? Ikke alle. Altså alle, der har mod til at smide deres hæmninger og skabe noget selv, være lidt originale, de morer sig. Men de andre, der ikke rigtig kan, de sidder sådan og kigger bare på. De morer sig ikke, men det må de jo sætte om. I er ikke hippier. Hvad er I så? Hvad er du? Vi prøver at være mennesker, ikke?